Rasmus, i morgen så gælder den første af to Metal Cup semifinaler med Aalborg Pirates her i Scandinavian Hockey Arena. Hvad bliver det for en kamp i morgen, tror du? Det bliver en rigtig fed kamp. Jeg tror, det bliver en rigtig fed kulisse. Mange mennesker. Jeg tror, det bliver en rigtig intens ishockey over de næste to dage her. Vi har vundet to gange i Aalborg i den her sæson i Metalligaen. Er det en fordel for os, synes du, at vi rent faktisk skal slutte derud? Nej, det ved jeg ikke. Vi har fået rimelig stor røvfuld her de to gange, så hvis vi får det igen, så er det næsten ligegyldigt, om vi spiller derude om lørdagen. Så det gælder bestemt om at være klar på hjemmebane på fredag, hvis vi skal have nogen chance for at gå videre den her Metalliga Cup. Og nu siger du, at vi har fået røvfuld her af Aalborg. Hvad har I overvejelser for, at det ikke sker i morgen? Men motivation. Det er en semifinal i en Metalliga Cup. Vi ved, at vi skal levere et godt resultat i morgen for at have en chance for at gå videre med Aalborg, som er et rigtig, rigtig godt hold. Så jeg er helt sikker på, at vi kommer ud og flyvende i morgen. Og en finale. Hvis vi kommer i den, så skal den spilles heroppe i Frederikshavn. Det er vel også en kæmpe motivationsfaktor. Ja, helt sikkert at få en mulig finale på hjemmebane, men der skal lige overstås to meget, meget svære kampe først, inden vi måske kan booke billet til finalen. Og man har jo også den der i baghovedet, at vi skal revanchere os for den finale, som vi desværre tabte sidste år mod Odense. Og forhåbentlig, men sidste år, og vi ser frem mod to spændende semifinaler, og forhåbentlig kan vi gå videre. Hvor meget betyder det egentlig for klubben og for jer som spillere at komme i den her finale? Fordi fansene, de hungrer jo efter at få noget guld. Det gør I vel også på en eller anden måde? Ja, præcis altså. Og sige, at man kan vinde noget efter sæsonen er slut, og stå med trofæer og sige, at vi har trods alt vundet noget, hvis det skulle glippe i slutspillet. Og så kan man sige, at vi vender tilbage og siger, at vi har i hvert fald vundet Metallica-koppen, hvis vi får den mulighed. Så det betyder helt sindssygt meget at vinde noget, og derfor er vi også rigtig sultne efter at komme i den her Metallica-kop-finale. Og vi får også et godt afsæt. Vi har vundet over Herning, vi har vundet over Sønderjyske, og senest i tirsdags slog vi Gentofte her i hallen. Det må da også give et ordentligt boost til jer. Ja, bestemt. Vi kommer med rigtig god selvtillid, og vi har fået nogle gode kædesammensætninger, og vi har fået god fart i skøjterne, så jeg er helt sikker på, at vi kommer i den bedst mulige form til, og den bedst mulige taktik til, at vi kan slå Aalborg to kampe. Vi glæder os til i morgen og på lørdag. Held og lykke med dig, Rasmus. Jo, tak.